Så det er sådan set der. Det er sådan set sådan der, ja. Ja, ja. Jeg ved heller ikke, hvordan jeg lige har det med, når jeg begynder at lave stemmer hele tiden. Yes, yes. Lidt weird. Der var mange folk, der godt kunne lide den Naughty Dog stemme, jeg lavede. Der var også spillet Crash Bandicoot. Så tager vi bare pengene fra dem. Så har de ikke noget underholdning overhovedet. Jeg kan godt lide penge. I min pengetank op i det der. Jeg kan godt lide penge. Ja, det var der mange, der godt kunne lide, men altså... Jeg synes, det er lidt, det er lidt misvisende, når at jeg har... Wow, okay. There's a man outside my window, and in my doorstep. Så er det dude. Ja, jeg skriver på dig, du skriver på mig, så er vi... Så er vi quiz. Åh, jeg flankede. Åh, jeg flanker igen. Åh, hvad fanden var det nu, jeg snakkede om? God damn it! Jeg flanker igen. God damn it, Christian, kom nu, kom. Snak om... Sex on the beach. Nej, du snakkede om... Jo! At det var lidt misvisende og lidt... modsat af, hvad jeg ellers går ind for. Det der med, at man bare skal... Eller at man egentlig... burde bare være sig selv, og det burde være underholdning nok. Og man ikke ligesom behøver at lave sådan en karakter. Det er især unødvendigt at lave sådan en karakter og lave stemmer og alt muligt dumt noget, når du laver det her. Altså, jeg kan godt forstå, hvis du laver sådan virale videoer, eller laver sådan noget skuespil på YouTube, så ja, fuck det, så bare kør løs, altså. Men det her, det synes jeg sgu da er lidt mærkeligt, og det tager mig lidt, det tager personligt mig ud af oplevelsen. Så alt det der med, når jeg nogle gange siger, og sådan noget. Så det er ikke fordi, jeg prøver at spille en karakter, så bare mig, der viser en lille bitte side af min personlighed, hvor jeg sådan er lidt åndssvagt, så. That's it. Rant over, I guess. Jeg får snart 250, my love forever and ever. Og hvis I undrer jer over, hvorfor at fra video til video nogle gange våbnene ser ud til at have set fra en anden vinkel eller sådan noget, så er det på grund af view model. Så det er sådan den classic, hvor at det er lidt mere til venstre, man ligesom har, kan se det meste af skærmen og sådan noget. Jeg prøver at vise. Se. Ja, kan jeg se. Det er rimelig cool, at de har en, der er couch, så det er jo nok til... Det er jo nok standarden for konsolspillerne. Fordi... Det siger de jo altid sådan noget med, at dem, der spiller konsol, de sidder i deres sofa, de sidder langt væk fra deres tv. Men det er sjovt, fordi det gør jeg overhovedet ikke. Jeg sidder lige ved siden af... Jeg har jo mit tv lige ved siden af min computer, så... Det var bare fantastisk, og jeg kunne ikke få nakket en eneste af dem der. Ikke en eneste, my good man. Yo, B-boy, Snake Dog G. Det kunne jeg bare ikke. Jeg kunne ikke levere varerne. I tried. And I tried so hard, but got so far. But in the end, it was real. Skifter vi. Det tror jeg, vi gør. Lad være med at skrive tyst hele tiden, god damn it. Lad være. Hey, vent lidt. Det er først nu, jeg ser, at der er faktisk 10 våben. Og hvis der er 10 runder, før man skifter holdet, så skal man have mindst et kill hver våben for at komme videre. Oh shit, son. God damn it. Dårlig timing. Jeg vidste bare, at jeg skulle have ventet, hvad der skete med situationen der. Efter han gik ind og lige, drenge, jeg skal lige skide, og de andre bare, okay, vi holder øje med døren og sådan, der er en, der prøver at komme ind og se dig, pup. Det kunne jeg have gjort bedre, ja. Nå, lad os lege med options. Så skal I. Det er mærkeligt, fordi jeg har faktisk prøvet, bare for sjov, hvor jeg ikke optog at prøve med controlleren, fordi jeg fucking elsker at spille PC-spil med controller nu. Så ja, grund til at jeg ikke har en Xbox 360, det er sgu ikke... det er sgu ikke på grund af controlleren. Controlleren er fin nok til de fleste spil. Selvom at jeg mener, at PS3-controlleren er lidt mere generelt, fordi den ikke er så first-person shooter orienteret. Den tvinger ikke en til at spille first-person shooter-spil, for at det virker perfekt, og jeg er godt nok bagud med våbnet. Men
Jeg kan bare rigtig godt lide den på PC. Men det har ikke rigtig virket. Jeg har ikke rigtig kunne få det til at virke, hvis jeg skal være helt ærlig. Så det er lidt nisse. Yes. Jeg ved ikke, om jeg bare skal have den på static. Jeg kan sgu ikke huske, hvad jeg plejer. Jeg kan sgu ikke helt huske det. Top left. Læg bare bottom right, det skal jeg. I don't even know. Der er selvfølgelig også det her. Tilewise. Så ja. Det er pretty cool. Så let's do this shit. Okay, nu skal jeg sgu ikke. Så venter. Så nu. Hold nu op, du udlæger overraskelsen. What the f***? Han vendte sig sæt med muligt om ham der. Hello, ham! Nå, men velkommen til Spectate the Game. Det var meget det, der går ud på her. Wow. Shut up, you guys are talking too much. Ja, det er fint. Det er fint, pølle. Men hvem er det lige, der vinder mig? Det er i hvert fald ikke på grund af mig, vi vinder. Det kan lige så godt ende om nu. Men... ja, yeah. Spectate City er det bare, vi befinder os i, fordi... jeg dør, og I kigger på, at jeg spectater. Det er jo ikke sjovt. Fedt, mand. Hvis jeg gerne videre til det næste våben, men jeg kan få en dejlig frag og gøre det lidt nemmere for os hold, selvfølgelig også. Men det tænker jeg jo ikke mest på. Jeg tænker jo mest på mine kills. Mine kill death ratio. Ja. Det er sådan cirka the truth right there. Det er ikke fuck. Bare min KDR op. Jeg giver ikke en fuck. Bare min KDR op. Maybe. Or maybe I'm just going insane. God damn it. Ikke en eneste. Og der var en sort skærm, der dræbte mig. En sort fucking skærm, der dræbte. Og han havde... den sorte skærm, den var så tæt på det. Helt vildt. Helt vildt og tårlig. Wait. To mod tre. Det lød fair. Er der fire næsten? Fuck. Fuck at dø, mand. Shit. Okay, det var rimelig godt sprayet, det der. Kom så, du kan vinde der. You can do this. Fuck this. Kom så. Kom så! Slap the way, man! Jeg kan ikke engang høre det. Er det fordi, jeg har sat det ned for voice chat, eller hvad? Jeg ved ikke. Det kan godt være, at det er disabled. I don't know. Nå. Skal vi prøve at komme ind til... måske... en Nova, så jeg kan få lidt shotgun regn over den her... det er dejlige terrorist for Lewis. Hvor for skrækken. Du bliver så bange. Jeg er ligesom Batman. Yes. Ah, shit. Skal reload din cunt. Og jeg er rimelig sikker på, at jeg ikke havde en pistol, så... shut your face. Shut your faces. Oh, hvordan er den nu kold, eller... SS-eagle, den ser ud med de forskellige. Ja, det er kaos. Det ser faktisk rimelig cool ud. Jeg ved ikke hvorfor. Ja. Jeg kan godt se, at der er lidt forskel. Det er lidt mere ud til siden, så man ligesom kan se det sådan her spillet. Det er rimelig fedt, at man lige kan swap it on the fly her. Det ser bare lidt cool ud, det der. Jeg ved ikke hvorfor. Men ja. Okay. War of Iteration. Itrush. Ja, jeg har vist skruet helt ned, fordi at... der er i hvert fald ingen... ingen mulighed for, at jeg snakker til dem, mens jeg optager det her. Fordi at... voice chat, det bruger jeg sgu af. Wow. Det er virkelig intet liv der. Rigtig overraskende. Prefire, just in case, og det virkede ikke.
Og hvem fanden er Just In Case? Han lyder som en flinkfyr. Men ja, det gik jo også horribelt. Wow. Wow! Nu ved jeg, hvorfor jeg ikke optager det her særlig meget. Exactly, shut up. Okay. Må jeg hellere lige tjekke så. Så jeg kører dem. Nå, men jeg tror desværre, at vi bliver nødt til at cut den her, fordi at jeg har ikke så meget mere tid. I got other shit to do, og ja, det er ikke lige så sjovt, som at gøre det her, fordi det er noget af det sjoveste, jeg gør hele dagen for jer. Så tak, fordi I så med. I er tæskelæk, og glem det aldrig. Vi ses næste gang. Hvis I ikke kunne høre mig, så siger jeg, vi ses næste gang.